Jeg som en lille dreng, fattig og ensom som jeg var gået ud i verden og havde mødt en eventyrgudmoder. Og hun havde sagt, vælg din egen vej i livet og din egen skæbne. Men så kunne min skæbne ikke være blevet lykkeligere, mere klogt og veltilrettelagt, end den har været. Mit barndomshjem, hvor jeg boede indtil jeg var 14 år gammel, bestod af et enkelt værelse. Kun med plads til en skomagers bænk, hvor min far arbejdede, og en sofa, hvorpå jeg sov. Så langt jeg kan huske, var min eneste og kæreste beskæftigelse at læse. Jeg legede aldrig med de andre drenge, og foretrækker at være alene med mit dukketænger. Jeg længtes efter at blive skuespiller. Og jeg lærte snart alle de danske skuespil udenad, og jeg prøvede også at skrive et, da jeg var 7 år gammel. Jeg tiggede min mor om lov til at rejse til København for at blive skuespiller, sanger eller balletdanser på det berømte Kongelige Teater. Langt om længe, i begyndelsen af 1819, forlod jeg Odense med store ambitioner, og jeg så København for første gang. I 3 år prøvede jeg på at gøre karriere som skuespiller, danser, sanger og skuespilforfatter, men uden succes. Og i mere end et tilfælde var jeg helt ud af den og på randen af selvmord. Men endelig begyndte nogle indflydelsesrige folk at vise mig interesse. Bestyrelsen for det Kongelige Teater sagde, at jeg burde blive sendt til en latinskole langt væk i Slagelse for at få en god uddannelse. Hvad denne anbefaling var en af de mest indflydelsesrige mænd i Danmark, hr. Jonas Kolding, som blev min beskytter og velgører. På skolen fortsatte jeg med at skrive, hvilket var til stor irritation og frustration for min rektor, Dr. Meislev. En meget streng mand, som fortalte mig, at jeg skulle koncentrere mig om mit skolearbejde og ikke svømme hen i fantasifuld skrivning. I 1827 vendte jeg tilbage til København og en universitetskarriere. Mens jeg forberedte mig på den endelige universitetseksamen, skrev jeg mit første prosastykke, En fodrejse til Amager. Det blev offentliggjort for min egen regning og viste sig at blive en succes. Jeg var nu begyndt at skabe mig et navn som en lovende forfatter. I maj 1831 tog jeg til Tyskland, den første af mange udenlandsrejser. Et besøg i Rom i 1833-34 inspirerede mig til at skrive en novelle, Improvisatoren, som blev mit første rigtige gennembrud som forfatter. Den 8. maj 1835 blev Eventyr fortalte for børn offentliggjort. Dette markerer begyndelsen på en meget produktiv periode i mit liv. Og blandt de nye eventyr, som jeg skrev de næste 10 år, var Den lille havfrue, Kejserens nye klæder, Tommelise, Snedronningen, Skyggen og Nattergalen, som jeg blev inspireret til at skrive, da den vidunderlige Tivoli Have åbnede i 1843. På mine mange rejser i 1840 var jeg så heldig at møde mange kendte berømtheder, såsom Bertel Thorvaldsen, Victor Hugo og Charles Dickens, som gav mig en samlet udgave af sit arbejde i 12 bind. I hvert bind havde han skrevet Hans Christian Andersen fra hans ven og beundrer Charles Dickens. Nu er jeg en gammel mand, men stadig barn indeni. Og udover mit forfatterskab elsker jeg at synge, rejse, spille skuespil og lave blik- og blyantstegninger. Jeg nyder også at lave papirklip, specielt når jeg fortæller en historie til et barn. Ikke bare blækpennene, men også sakserne er mit magiske værktøj. Det vigtigste af alt er dog mit talent som forfatter. Og hvis jeg bliver husket i denne verden, vil det være som forfatter af eventyr. Det er sandt, at jeg blev ansat af mine samtidige som værende grev. Og jeg indrømmer, at jeg selv delte denne opfattelse. Jeg husker et selvportræt fra omkring 1830, på hvilket jeg skrev, hans næse er lige så stor som en kanon, hans øjne er så små som grønne ærter. Da jeg skrev Den grimme ælling i 1843, betød dette eventyr meget for mig, fordi det var en refleksion af mit eget liv. Og alligevel, på trods af alt det, mod alle ugunstige forhold, fangede jeg denne forfejlede unge sanger, danser, skuespiller og skuespilforfatter på en eller anden måde velgørendes og den gode Guds interesse, uden hvilket jeg aldrig ville have overlevet. Så jeg fortsætter min rejse gennem. Et smukt eventyr, rigt og lykkeligt. Og nu er det tid til at rejse videre.